Hvad så alle gaming animation, det er mig Steffen, og i denne video skal vi spille mere FIFA 14 med vores Ajax Amsterdam karriere. I sidste video tabte vi 2-0 til PSV, men det sker jo også til en gang imellem, og nu skal vi spille en pokalkamp mod Vitesse, og jeg så en kommentar på den sidste video, jeg uploadede, hvor det var en, der foreslog, at jeg skulle se på en dansk centerback spiller, og det er Jannik Vestergaard. Men nu synes jeg lige, vi vil spille den her kamp, fordi vi har stadig ikke fået svar fra Pierre Emil Højbjerg. Han har stadig ikke accepteret endnu. Han er i hvert fald ikke kommet i vores holdopstilling endnu. Så vi bliver nødt til at spille den her kamp, og så lige se, om han accepterer. Og så kan vi eventuelt lege Jannik Vestergaard, fordi jeg tror ikke lige, vi vil til at købe ham. Så jeg synes, det er fint nok, hvis vi bare leger ham. Men vi spiller. Vi skal spille mod Vitesse, den hollandske cup. Så det gør vi bare. Og vi skal spille i hjemmedragter mod udedragter. Så bliver Rasmus glad igen i dag. Og ja, vi skal have en mere lige opstilling den her gang, i stedet for at have den fuldstændig offensiv. Så vi skal i hvert fald starte med Schöne inden, fordi han er virkelig, virkelig vigtig. Og Bøjeren, han skal også starte inden. Sigtjursson lader vi også starte inden. Bare lige for en gang skyld. Men jeg ved sgu ikke lige, De Jong, ham tror jeg, vi sparer. Og så sætter Salado ind, og vi lader De Jong blive herinde i udskiftninger. Fordi han skal nok ende med at komme ind på et tidspunkt. Blind tager vi ind i stedet for Bøjlesen. Og er der mere? Vi kan godt prøve at tage Van der Horen ind i stedet for Densvær. Så det prøver vi. Det her, det bliver vores opstilling. Femmer og Van der Horen, der er ændret. Blind, der er ændret. Og Sadado ind i stedet for De Jong. Så det er sådan, vi gør. Færdig, og så spiller vi kampen. Og vi er klar med første halvleg. Af den hollandske cup mod Vitesse, eller Vitesse hedder det. Og det er igen en 4-3-3 opstilling, en meget offensiv opstilling. Men vi starter med Sigtjursson inden, som vi ikke har gjort i lang tid. Nu skal vi passe på, at de skal ikke have en chance lige her til at starte med, det går virkelig ikke. Nu tager vi jo 2-0 i sidste kamp mod PSV. Og Vitesse, de skal helst ikke gøre det samme igen. Altså, vi skal gerne have bolden nu, sådan der. Og så sender vi Fischer afsted. Ej, det var så en lort aflevering, det der. Så har vi Fischer her, som afleverer. Og nej, for lang aflevering, mand. Så skulle du tage den. Sådan der, vi skyder den ind til Sigtu. Eller hvem var det, Bøjeren? Ej, lige ved siden af. Var det ikke Bøjeren? Jeg fik chancen der, det tror jeg. Nej, Vitesse. Hvordan kan det være, at vi simpelthen ikke kan finde ud af at spille fodbold mere? Vi tabte de sidste kamp. Vi må ikke tabe den her. Nu skal vi satanede med nogle mål ind. Sådan. Bøjeren. Yes, Bøjeren gør det. Bøjeren gør det. Selvfølgelig er det Bøjeren, der gør det til 1-0. For os. Dejlig Bøjeren. Jeg elsker Bøjeren. Bøjeren er min livret. Nej, Vitesse, Vitesse. Van der Horen, han kan heller ikke løbe. Det kan jeg ikke lide. Så Sadado. Vores dejlige Sadado. Åh, hvad gør du lige der, Sadado? Hvad var det? Fail much. Okay, vi prøver igen. Så sender vi Sadado afsted igen. Vi prøver en gang til. Og ej, det var altså godt skud, det der Schöne. Første halvleg er gået. Og det står 1-0 til Ajax på mål af Bøjeren. Og vi er klar med anden halvleg. Og jeg tror, at i den næste kamp, vi skal spille, der prøver vi os an med en anden opstilling. Fordi den er meget, meget offensiv, den her opstilling. Og det har også gået godt i lang tid. Men det kan ikke blive ved med at gå godt heller ikke. Eller hvad? Nej! Hvad laver du, Schöne?
Det er godt at have Schöne med, synes jeg. For Severns. Han får mange chancer. Eller han har haft 2 indtil videre. Men fik vi hjørnspark? Jo, det gjorde vi. Okay, nu tager vi lige med. Sådan. Tager vi lige her. Nej, tager vi lige her. Oj! Det var tæt på. Fra, jeg tror det var Fischer. Ja. Sigtusson, han har ikke haft alt for mange chancer. Vi tager indskiftninger nu, efter 65 minutter. Og jeg tror, at Sigtusson, han er lidt ked af det, fordi han ikke får scoret nogen mål. Så, nu har vi jo lige glemt at få vores nye spiller, Bolli, med i opstillingen. Hvis det er, han overhovedet er kommet med på vores hold endnu. Kan ikke lige huske, om han har accepteret. Men i hvert fald, så skifter vi Bojan ud og Billy ind. Så vi også har Bojan til næste kamp. Jeg regner med, næste kamp, den er rimelig snart. Så Billy Nielsen kommer ind på angrebspladsen, og Sigtusson bliver skiftet ud til højre vinge. Skal vi se, hvor der mere. De Jong kan vi også lige så godt tage med ind. Og han tager vi ind i stedet for Zedato. Så det er de 2 udskiftninger, vi laver. Og vi siger, hvor sæde. Nej. Det får I ikke lov til. Nej! Oh my god. Det kan simpelthen ikke passe. Vi får i hvert fald vores udskiftninger og indskiftninger nu. Nicky Bille og De Jong. Og som jeg også sagde før, tror vi laver vores opstilling om til næste kamp. Fordi det kan ikke blive ved med at gå godt for os med den her super offensive opstilling. Det skal jo gå galt på et eller andet tidspunkt. Så fik Nicky Bille sit mål. Det gjorde han. Efter 78 minutter, han stjæler den fra forsvarsspilleren. Og jeg skyder egentlig bare. Jeg regner ikke med at score. Kæft, hvor godt, Nicky Bille. Du tror på det. Det kan jeg lide. Nicky Bille, han stjæler bolden igen. Ej. Jeg troede, det lykkedes. Det var fandme godt lavet. Fuck, Nicky Bille, han er pis. Han må det gå. Han er bedre end Sigtusson. Synes jeg. Men nu er det også fordi, jeg har ikke synes, Sigtusson har været god i særlig mange kampe. Oj! Det kan være, han skal her. Ej, det skal han ikke. Så er de 90 minutter gået. En 2-0 sejr til Ajax. På mål af Nicky Bille Nielsen og Bojan. Ja, det var en 2-0 sejr til os. Og jeg vil faktisk sige, at den her kamp, det var næsten lige så jævnbyrdig som vores sidste kamp, hvor vi altså tabte 2-0. Selvom vi havde bolden en lille smule mere i den her kamp, men det var næsten det samme. Præmiepenge for doneringen 125.000 fra den hollandske cup. Nice! Og vi vil stadig gerne have svar fra Højbjerg, eller hvad var det han hed? Pierre Emil Højborg Højbjerg. Jeg ved det. Accepteret fra Højbjerg. Det var det han hed. Så accepterer vi det lort her. Velkommen til klubben, Pierre Emil Højbjerg. Lalalala. Skal vi lige gå ind og se, hvad hans TOT den er? Fordi jeg skulle mene, den var 64, men nu har vi også kommet lidt ind i vores karriere, hvor det er, han har spillet, forhåbentlig, i den anden klub. Hvor er han? Der! Højbjerg. Ah, det er 64, det går nok. Så vi har fået fat i Bolli og Højbjerg. Men som vi kan se, vi har kun 2 udskiftningsbaks. Højre bak og central bak her i reservespiller. Og så har vi 1 venstre bak i vores udskiftninger. Så det er egentlig de baks, vi har. Så derfor kunne jeg faktisk godt tænke mig, nu er det jo de sidste par sekunder, eller de sidste par timer i transfervinduet, så derfor går vi lige ind og prøver at byde på Jannik Vestergaard. Og det er en pressekonference. Det gider vi ikke. Pressekonference, det er spild af tid. Så vi går ind i transfers. Søg efter spillere. Og så søger vi på Vestergaard. Her er han så, Jannik Vestergaard, kun 21 år gammel. Og som jeg kan se inde på den der hjemmeside,
Åh, han er næsten 2 meter. Men som jeg kan se på den der hjemmeside, som jeg plejer at kigge på med TOT og hvad de ellers har af godter, spillerne, der står, at han har en TOT på 73, men det kan man jo ikke rigtig regne med. Men vi prøver at lege og give et legetilbud. Han skal have 25.000 i land. Det er lige det, vi har. Men så må vi jo hele sæsonen, så må vi jo justere lidt på det. Det bliver vi lige nødt til at gøre. Men vi leger ham jo kun, hvis det er, han accepterer det. Så vi skal jo ikke give nogen spillere for ham. Eller give nogen spillere, give nogen penge for ham. Det var det, jeg mente. Så vi går lige ind i økonomi. Og så ændrer vi det bare lige lidt. Det må være fint nok. Bare sådan, vi har. Så hvis der er nogen, der spørger om højere løn. Men jeg går lige igennem det her. Det tager nok en helvedes tid. Ja. Desværre så står der lånetilbud afslået fra Hoffenheim. Vi har set på dit lånetilbud fra Jannik Vestergaard, men må desværre afslå dit tilbud. Vi er ikke i øjeblikket interesseret i at låne Vestergaard ud. Så vi kan ikke få fat i Emil Vestergaard. Desværre. Eller han hed ikke Emil, han hed Jannik Vestergaard. Jeg ved ikke lige, om vi skal gå ind og prøve at byde på ham. Tror jeg, vi gør, men selvom vi har ikke så mange penge. Men vi kan jo også altid spørge efter flere penge. Det kan man gøre herinde i kontoret. Anmod om midler. Så hvis der vi mangler penge på et tidspunkt, så kan vi gøre det på den måde. Men nu prøver vi lige at byde på ham i hvert fald først. Vi byder 1,6 millioner for ham, så må det briste eller bære. Og så må vi se, om der er tid til, at de kan svare tilbage, og til vi kan svare tilbage igen, og svare tilbage igen, og svare tilbage igen, og svare tilbage igen. Transfertilbud afslået. Vi har behandlet dit bud på vores spillere. Beløbet er for lavt. Transferforhandlinger. Wow. Det hedder med mange, eller meget historie. Vestergaard, afsend nyt bud. Ja, det gør vi. Vi afsender et nyt bud. Og så sætter vi det op til... Skal vi prøve at sige 2? Altså, det er godt nok mange penge. Ja, vi prøver at sige 2. Og så se, hvis de ikke accepterer 2 millioner, så gider vi ikke ham. Det er simpelthen for meget. Vi har ikke penge nok til det, overhovedet ikke. Så hvis de ikke accepterer 2 millioner, så gider vi sgu ikke. Ja, desværre transfertilbud afsluttet igen, fordi det er for lavt, så vi gider ikke gøre mere ved det. Vi gider ikke at byde, nu ved jeg godt, nu var han kun 21 år gammel, men vi gider altså ikke byde simpelthen så mange penge. Sådan, sidste dag i transfervinduet er slut, og dette transfervindue bød på en masse gode ting. Jeg tror faktisk ikke engang nogen dårlige ting, anden vi bød 3 millioner euro for... Søren Rex, selvom han kun havde en CDT på 68. Men det kan jo ske, vi fik ikke solgt Sigtjursson. Men igen, han er jo en god spiller her. Skal vi lige se, vi har fået 3 meddelelser. Eller 3 mails. Månedlige rapport om ungdomsspillere. Det er lige meget, det gider vi kigge på. Tilbud om landstræner derop i Østrig. Og ja, det er bare sidste dag. Transfervinduet er slut. Så vi ser jobtilbud, og så siger vi, nej, hvor er det fint. Afslå. Bekræft. det er den nemmeste måde at gøre. Vi skal koncentrere os 100.000% om Ajax Amsterdam. Og alt andet, det gider vi simpelthen ikke. Men næste kamp, det er sørme os mod Vitesse. Men den kamp, den gemmer jeg til næste episode. Så tusind tak for, at I så med. Og ja, vi ses i næste video. Hej hej.